skrive en appelsin her til. Mange kilo. Ja. Lige en, der gider. Vi har haft nogle af de store. Jo, det her er udgået. Ja, undskyld, jeg skød altså. Hvad? Det sagde ikke nu, men altså. Nej, det gjorde de derovre. Nej, det gjorde jeg skød bare. Hvad lige? Jeg kunne jo ind og sagde, nu. Gaber, gå ud og hent. Gaber. Gå ud og hent. Ja. Råb højere, Steff. Nej, hvordan? Hallo, prøv at se der. Ja. Men vi fik dem alle tre, det er fint. Jeg ved ikke før, at de hang lige ude. Jeg så godt, de lige bevægede sig foran. Okay, må du hurtigt? Kom. Jeg ved at trykke hende, og der var den død. Hvorfor er det? Det sparer jeg lidt lige. Bare sin håndtur højde. Jeg vil skyde fremgæs et vildt, skal jeg sige. Jeg skal da prøve. Fordi det er jo åbenbart bedre til de andre kan. Kan jeg gå ind foran noget? Der kommer til. Det er udefra. Lige bag svingerne. Udefra. Jeg har da et andet hotspot i dag, hva'? Mam.
dig, Gabber. Der er en, der er anskudt. Der er to, der er anskudt. Vent, vent nu. Gabber, du kan jo gå ud og aflive dem. Er det bedre, Gabber? Pas lige på gevær. Jeg synes, at de er svære, at komme første gang. Samtidig. Ja. De to, de satte sig aldrig, vel? Nej, de var ved at sætte sig derovre. Kom en tilbage, der kommer en, kender du gå tilbage. De satte sig derovre. Hvad? Der var to, der havde sat sig derovre. Der kommer en, der går tilbage.